To af grænselandets vadehavsøer er jo forbundet med dæmninger. Den ene det er Rømø i Danmark, som er forbundet med fastland via en dæmning, øh, som der går en landevej på. Den anden ø det er Sild eller Zølt, som den hedder på tysk. Den ligger lige syd for grænsen i Sydslesvig, og den er kun forbundet med en jernbanedæmning. Man ved også, at Deutsche Bahn de tjener temmelig godt på det her, fordi at banen fragter biler med over til øen. Der er kommet en ny bog, som hedder Dambau nach Sylt, von Klangsbøl nach Vesterland, Og den beskriver dæmningens historie rigtig spændende og også meget informativt om, fortæller den om, hvordan dæmningen den blev til i sin tid. Det var jo sådan, øh, før øh, grænsedragningen i 1920, jamen der skulle man for at komme til Sild hele vejen, hvis man kom sydfra, til Tønder, og så først med en, en jernbane fra Tønder til Højer, og fra Højer sluse, der sejlede man så over til en, en lille øh, fisker- og havneby, der hedder Munkmarsk på Sild. Men da grænsen kom i 1920... Jamen, der fortsatte den her jernbanetrafik via tønder og højer, men kun på låntid. Det var simpelthen sådan, at jernbanevognene de blev plomberet, når tyskerne de så kørte igennem dansk område. Og danskerne og tyskerne de lavede en aftale om, at tyskerne ret hurtigt skulle have en eller anden form for trafikforbindelse direkte mellem fastlandet i Sydslesvig over til Sild. Der kom så Hindenburg-dæmningen, som blev færdiggjort i 1927. Navnet Hindenburg er i øvrigt lidt problematisk, og der har flere gange været en diskussion om, om man ikke skulle give dæmningen et nyt navn. Den er jo opkaldt efter den tidligere rigspræsident Paul von Hindenburg, som var med til at bane vejen til Hitlers magtovertagelse i 1933. Og det er grunden til, at man ofte med jævne mellemrum, at den her debat kommer op, om ikke dæmningen skal have et uh, nyt navn. Øhm, den blev jo bygget lige i den værste krise, i uh, 20'ernes økonomiske krise. Uh, rigtig mange arbejdere blev simpelthen sat i gang med skovl og tipvogne, og det var bare kanon hårdt uh, arbejde. Og det fortæller den her bog rigtig fint om, og den kan du jo så tage med dig uh, over dæmningen, næste gang du kører med tog til sil. Og tænke lidt over, hvordan den her dæmning i det hele taget blev til. Spændende bog!